William Martin, du er lige blevet rykket op på førsteholdet og har fået en fuldtidsprofessionel kontrakt. Hvad er din umiddelbare reaktion for det? Jamen, jeg er selvfølgelig en rigtig glad mand. Det er jo det er ikke lige hver dag, at man bliver rykket op i førsteholdstruppen i OB. Så er det også her i OB, at jeg har jo dagen OB, at jeg nu skal fortsætte 3 år. Det bliver rigtig stort, fordi det er OB, jeg spillede i lige siden jeg var 11 år. Så ja, det er det en speciel følelse. Det er rigtig, rigtig, rigtig stort for mig. Og jeg skulle allerede spille på søndag på Nature Energy Park, og også med navn på ryggen og det hele. Og hvorfor tror du, at man har valgt at flytte dig på førsteholdet? Jamen, der er ingen tvivl om, jeg har haft en god udvikling på det sidste. Det har heller ikke været meningen, at jeg skulle rykkes op. Det tror jeg også, de fleste har vidst, i og med at jeg heller ikke har haft navn på trøjen og det hele. Det har ikke været meningen, men jeg har fortsat min gode udvikling her i opstarten, og det har så gjort, at jeg nu kommer ind og skal sidde på plads 23 blandt nok. Ja, hvor meget glæder du dig til at have fået nummer og navn på trøjen, når du skal spille der? Altså, jeg ved ikke, om jeg bliver en bedre fodboldspiller af det, men det er det noget at der står mit efternavn på trøjen. Det er ikke lige hver dag, man får på det at prøve første gang. Det har vi jo aldrig spillet med på akademiet, så det er noget nyt, og det bliver rigtig fedt at gøre det relativt på søndag på Nature Energy Park. Ja, hvordan ser du frem til den her kamp på søndag mod Roskilde? Jo, jeg ser rigtig meget frem til den. Vi skal ud og have endnu en sejr. Der er ikke så meget der. 3 point, det er det, der tæller, og så håber jeg på nogle minutter. Det håber jeg altid på. Og her til sidst, har du så noget at sige til mange af de OB-fans, der sidder derude og forhåbentlig kommer til at se dig i en stribet trøje endnu mere? Jeg håber bare, at de vil komme ud og støtte os relativt på søndag, så vi kan fortsætte steamen. Vi er ubesejret stadig, så ja, lad os komme op i Superligaen.